Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Olili. Her er en super smart model lavet i den her koralrøde farve, fyldt med forskellige blomstermotiver på. Der er masser af farver inde i den, og der er ikke to tasker, der er helt nøjagtigt ens, fordi mønstret er forskellige fra taske til taske, men farvenuancen er der. Det er en skuldertaske med hank her, den hviler godt over skulderen. Så er der en lynlåslomme her foran, og der er også en stor lynlåslomme bagi. Tasken har en flad bund her, så den kan stå selv uden at vælte på gulvet. Der er lynlås i toppen. Hvis vi kigger ind i, kan vi se, at der er et stort rummeligt rum. Og smart stribet for, så det er nemt lige at finde sine ting i den. To lommer på den ene side, og på den anden side er der en stor lynlåslomme. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.